Jeg har nu lavet en fremlæggelse om tarmens mikrobiota, og jeg vil gennemgå, hvad tarmens mikrobiota er, og forklare de følgende bilag. Tarmens mikrobiota, også kaldet tarmfloraen, refererer til de billioner af mikroorganismer, som primært er svampe, encellede parasitter og bakterier. Men det kan også være viruser, der lever i vores tarme. Disse mikroorganismer spiller en afgørende rolle i menneskets helbred og påvirker blandt andet fordøjelsen, immunsystemet og endda også mentale funktioner. Og nu vil jeg fortælle nogle af de funktioner, som det kan påvirke. Den første er fordøjelsen. Tarmens mikrobiota hjælper altså med at nedbryde fødevarer, især fibre, som kroppen ikke selv kan fordøje. Gennem den proces dannes der kortkædede fedtsyrer, som er gavnlige for tarmens sundhed. Den anden, det påvirker, er immunforsvaret. En sund mikrobiota beskytter mod patogene mikroorganismer ved at konkurrere om plads og ressourcer i tarmen. Den hjælper også med at stimulere immunsystemet og opretholde en balance i kroppens immunrespons. Og den sidste er produktionen af vitaminer. Visse bakterier i tarmen er altså ansvarlige for at producere vitaminer, såsom K-vitamin og visse B-vitaminer, som er vigtige også for kroppens funktioner. I det første bilag viser det kroppens mikrobiota, og figuren den viser anslået antal af arter, som der er af mikrober, som er udvalgte steder på kroppen, altså de mest artsrige. Særligt tarmens mikrobiota er i fokus i det kapitel, vi lige har læst, da det har vist sig at have en stor sundhedsmæssig betydning, da altså 90% af mikroorganismerne udgøres af tarmbakterierne. Og jeg har også valgt at fokusere lidt på symbiose, som er de forskellige tilstande, som mikrobiota kan være i. Og den første er kommensalisme, den anden er mutualisme, og den tredje er parasitamisme. Og i bilag 2 viser, at tarmbakterier, som der er gældende for vores sundhed, og det er altså det mest relevante. Der er masser af andre, men det er det mest relevante. Tarmens mikrobiom er den samlede mængde af DNA hos alle mikroberne, der udgør tarmens mikrobiota. Og i bilag 3 viser de vigtigste ting, som der kan påvirke mikrobiota, tarmens mikrobiota, og det er især kramfaktorerne, som der har en formentlig stor betydning, som altså er kost, rygning, alkohol og motion. Og i den sidste bilag, som vi har, der viser det de forskellige vigtige overvejelser for kost, og de helt store muligheder for at påvirke tarmens bakteriesammensætning ligger altså i den kost, man indtager. Figuren viser altså de vigtige overvejelser i ens kost, så man tilgodeser de sundhedsfremmende bakterier i tarmen. Over ved den røde smiley kan vi se, at animalsk fedt det udgør et problem, da det gør tarmen mere utæt, og desuden øger væksten af skadelige bakterier. Det kan altså medføre en mild form for betændelse i tarmvæggen, og det er godt. Samtidig er der også alkohol, som der kan skabe en masse sundhedssygdomme, som vi heller ikke vil have. I modsætning til alkohol og animalske produkter, burde man altså indtage mange flere grøntsager og frugter, da de begge fremmer væksten af sundhedsfremmende bakterier. Og de producerer altså ikke de førnævnte skadelige stoffer, men i stedet producerer de bioaktive stoffer. Yes. Og det var alt, hvad jeg havde at sige for det. Yes.